jo nok erkende, at et eller andet gik der galt i 70'erne, da jeg selv var ung og politisk interesseret. Jeg lå sådan på den moderate venstrefløj uden nogen form for ekstremiteter. Og det bliver man næsten nødt til at sige i dag, fordi der er simpelthen så stor bekymring om, hvordan det egentlig var dengang, og hvor forfærdeligt det egentlig var. Og jeg har måske nok inderst inde svært ved at genkende det. Men egentlig var det jo Anders Fogh Rasmussen, der startede, da han lagde ud med den store værdipolitik, at nu skulle der blandt andet gøres op med, hvordan vi var i Danmark under 2. verdenskrig. Og der glemte han sådan en lille stund, at der var ikke så få venstrebønder, der tjente rigtig, rigtig godt på at sælge flæsk til tyskerne under krigen. Det var ikke ligefrem Venstre, der markerede sig dybest i modstanden mod den tyske besættelse. Men sådan kan alderen og tiden jo slide henover. Nu bekymrer man sig om venstrefløjen og dens gerninger. På 26. år efter murens fald er det stadigvæk et emne. I den forløbende uge kunne vi læse en overskrift, hvor der stod: aldrig har det været så svært at være venstreorienteret.